godt bedømme nogle make-up produkter. Ja. Og vi vil starte med en bare lige til den eyeliner. Jeg ved faktisk ikke om det er en eyeliner. Jeg tror faktisk den er i hvert fald fra L'Oréal Paris, og jeg bruger den til at farve mine øjenbryn med, når jeg gør det. Jeg kan se, der står et eller andet der. Men den er nok beregnet til øjenbryn, ja, fordi den fungerer i hvert fald ikke rigtig som eyeliner. Så skal den i hvert fald spidse den ret meget. Ja. Nej, men jeg tror faktisk, den er til øjenbryn. Ja. Så fra den. Ja, men nu gider jeg ikke lige gøre det. Ja. Men jeg vil umiddelbart give den, som eyeliner 1 stjerne. Og til øjenbryn, så vil jeg nok give den 4. Som eyeliner, så vil jeg give den 0 stjerner. Og til at farve øjenbryn, så vil jeg nok også give den 4. Fordi det er en ret god til. Ja. Jo, og så vil vi komme med en dip liner fra H&M. Ja. Og den koster cirka 20 kroner. Ja. 1999. Nej, 1995 hedder det vist. Og den er fra H&M, som jeg nok har sagt. Og det er en flydende dip liner. Og den er fin nok, men den er ret svær at putte på, fordi den er sådan meget. Og den børsten, den er fin nok. Så. Den er ret hård, og det gør så, at den bliver en lille smule bedre og nemmere at lægge. Men ellers så jeg vil nok give den. Jeg vil nok give den 3, ja. Ja. Ej, nu har jeg jo bare sådan en stage over det hele. Ja. Så kommer vi til en øjenskygge, og den er meget, vi har valgt de meget naturlige farver. Ja, der er også naturlige, ja. Og den er fra H&M, og man kan købe de H&M til 20 kroner, og altså det her bagved her koster 10 kroner, og det kan man også købe i H&M, og det er fra The Color Institute. Altså en pakning. Ja. Ja. Jo, og så kommer vi til en face shine fra The Color Institute også. Den koster 30 kroner, tror jeg, og det er sådan en lidt gold, altså sådan lidt, den giver lidt shine, hvis man kan sige sådan. Og Thea, hun har faktisk på lige nu. Ja, en lille smule af det, nu er jeg bare lidt bleg, så det kan man ikke så godt se. Men ja. Nej, den ser sådan her ud. Den er meget gullig. Og så går vi direkte jeg vil give den 3 stjerner. Ja, det vil jeg nok også. Så går vi direkte videre til en eyeshadow cream. En creamy eyeshadow. Og den holder utrolig godt. Ja. Utrolig godt. Altså mange de vil nok tænke over, at den er måske lige rimelig dyr i forhold til, hvor lidt der er i den. Men den er egentlig ikke så creamy igen. Den er ikke ligesom sådan en blød smør. Den er sådan meget behagelig også at være med, men altså nu er det jo også sådan, at den er ikke ligesom andre øjenskygger er så tør, at den falder ned under øjnene og så videre. Den er faktisk ret god til at holde sig over, hvor den nu skal holde sig op. Så det er sagtens en, man kan. Nu havde jeg lige en børst, men det klarer du. Nå, ja. Du viste det igen. Ja. Den vil jeg give 4 stjerner. Ja, det vil jeg også umiddelbart. Kan man købe i Mata, så jeg tror den koster 40 kroner. Måske 50. Jeg kan ikke huske det. Og den her, den er fra The Body Shop, og den koster 60 kroner. Og det er sådan en 100% naturlig roll-on. Med noget et eller andet i. Vindruagtigt noget. Og den dufter godt, men jeg synes, den giver utrolig meget fugt, men jeg tror bare ikke lige, det er min smag. Den er sådan. Den er sådan roll-on-agtig. Altså den giver, den er ikke klistret, den giver virkelig meget hug. Den er ret svært. Den er lidt ulækker, hvis man får den i munden, den er ret svært at forklare. Men den dufter ret godt. Jeg vil give den 2 stjerner, tror jeg. Ja, jeg vil nok også give den 2 stjerner. Så har vi sådan en her, vi ikke rigtig ved, hvad er. Jo, jeg ved godt. Det er sådan en lip og cheek tint fra The Color Institute. Ja, altså jeg har den faktisk på lige nu. Altså man skulle tro, det var en neglelak, men det er det ikke. Det er faktisk jeg har til læberne. den på neglene. Altså hvis den er meget, meget tynd, så den kan kun gå til læberne nærmest. Og jeg har urvask hænder, inden vi lavede den her video her, men det går ikke godt. Jeg kunne ikke rigtig
få den. Prøv lige, hvor er den? Ja. Der, jeg kunne ikke rigtig få den af. Ja, den kan godt være en lille smule svær at få af. Ja. Så går vi direkte videre til en neglelak. Fra MAC. Og den er sådan lidt mintgrøn i det, og den er Rigtig rigtig god, og den holder rigtig godt, og den er ikke sådan tyk, og den er heller ikke tynd. Og det kan også godt være, at den koster lidt meget, men altså, Den det er jo også på grund af kvaliteten. Også, fordi det er en MAC, altså, så koster det jo noget. Så går vi direkte videre til en... Hvorfor du blev ved med at sige, så går vi direkte videre. Det er fra Rimmel London, og det er sådan en sexy curves. Og altså, den koster 80 kroner, og den er sådan meget... Altså, jeg har ikke brugt den særlig meget, men alligevel så... Så den ser sådan her ud. Altså, man skulle tro, den er rigtig god, men... Altså, den er fin nok, sådan som en grundmascara, hvis man tager mere end en på. Og jeg kan godt vise det, men jeg har allerede mascara på. Så... Ja, jeg vil give den 3 stjerner. Ja, det er jeg også. Så er det en udgået mascara fra Gush, men hvis man skynder sig, så kan man stadig få Minimatas, hvor de koster 30 kroner. Og man kan få 4 for 100 af alle mulige Gush-varer, som snart udgår. Og den er også rigtig god, synes jeg. Ja, men det kan man også se på tykkelsen af mascara. Og den giver en smule sådan rødt. Jeg ved ikke. Nej, det kan man ikke se, men det gør den altså. Jeg kan også se det. Ja, men man kan se på tykkelsen tit på mascara, så hvor god de er. Ja, og den, så er det en fra Rimmel London også. Og den synes jeg, den er rigtig god. Det er en af mine yndlings, og den bruger jeg næsten hver dag. Den er også rigtig tyk, som du kan se. Så, ja. Og den giver rigtig meget volumen. Og så går vi til en double extension. Den er 4 stjerner. Ja, og den koster 200 kroner, tror jeg. Ja. Så er den double extensions, og den koster 150 kroner. Man kan få 2 for 1 ind i Matas. Og så først så putter man den hvide længde mascara her på. Ja, og det kan man også se på tykkelsen igen. Tager man en volumen mascara på. Og igen, den er meget tyk. Sorry. Og så ja, den hvad var det jeg skulle sige? Ja, den er bare rigtig god. Ja. Jo, jeg vil nok umiddelbart give 5 stjerner også mig. Den er utrolig god. Og så er det den her fra Yves Saint Laurent. Og den er helt dejlig. Den koster 250, men den er udgået, så man kunne købe den til 100 kroner. Og det er nummer 107, og den er dejlig. Den er ikke sådan glimmer, den er sådan meget naturlig. Ja, altså den er lidt rosa i farven, så. Sådan dejlig. Ja. Ja. Og det var bare det. Ja. Ja, så hej. Jeg håber, du synes om den. I kun en, eller... Ej, men det vil vi jo. Nej, okay, hej.